Vi tegner 8 taller. Den grå går eller den lilla går under den blå, over den blå, bag om pinden. Under den blå, bag om pinden. Under den blå, bag om pinden. Under den blå, bag om pinden. Og så bliver det sådan ligesom 8 taller. Under den blå, bag om pinden. Stram den til. Under den blå, bag om pinden. Så vil den blå, den vil sno sig lidt, men den er jo glat, så den kan jo hurtigt sådan lige under den blå, bag om pinden. Under den blå, bag om pinden. Under den blå, bag om pinden.